sammen samlet her. Vi er kørt hertil fra fjern og nær. Alle har vi glædet os til træk. Hundene de kommer med et hjem. Og med et knus. Så vi ved vores træk det er i. Nu skal vi så rundt og starte væk. Se om nogle biler har en væk. Vi skal sludre, det er ganske vist. Og hvor vi har været siden sidst. Der er mange ting, der passer i. Ja, der er der nogle biler, der har en lille dæk. Stor brømmerlet, Flemming. Nej, vi var på vejen, og så glemte, hvad du siger. Nå, jo. Ved du hvad, den pisser bare til at tråde af. Nå! Ja, det er godt, det er sådan en gang. Er kniven godt skarp? Hvad siger du? Er kniven godt skarp? Ja, det er den. Ja, så kan man ikke lave noget, jo. Nu skal du have salt ned i årene. Og så skal der salt ned i bagefter, ja. Så laver vi de skakbrækker, ja. Jeg kan se, hvor hundene, de vil gerne smage nu. Den skulle være bedre som den gode. Når man så ser det på afstand. Nå, det er fandme nemlig fejl. Det eneste, der slår en ski, det der, det er en bag. Ja, lukker fra sig. Jeg tror, det var sol. Ja, den er spæsende, ikke? Hvad er det for nogen? Ja, den prøver blod, det er der ikke mere. Ja. Den safter lidt. Så kan I bare følge fra det. Den sorte sved, vi alle kender, og intet hår på hovedet gror, så er han i sit begge ender, om han er lide eller sår. Om smedemand fortæller, at han er stærk og brav, ja, alle er vi smede, fra vugge og til grav. Og når den store tør sig, vil der gå smeden ud og slår i sag.